wanna see the light.
Nein. Det flyver imod os nu. Ja, jeg bliver plukket et andet sted fra. Ja, du bliver skudt op fra. Hvorhen sagde du ham den anden var? Han har den anden. De skyder stadig på os deroppe fra, det er fucking træls. Og dem bagfra, de skyder også på os. Dem bagfra, de jeg skal da have noget liv. Kun et. Jeg nok lige en, der var deroppe og skød med tøm. Ram 27, har du styrflyet? Jeg ved ikke hvorfra. Ram 35. Den kommer nu. Han mimp, det er noget han så. Ja, det gør hans ven så ikke. Nå. Ikke min skud var langt nok, fedt. Hvad er der for ham eller hvad? Nej. Det gør jeg ikke, men jeg vil gerne op her. Det når jeg ikke. Nå, jeg fik ham jeg nok i, der sad på turreten. Du er... Jo. Nå, jeg er død. Jeg fik ikke bygget mig langt nok. Der er nogle, der skyder mod nord. Kravler mod strømmen. Eller... Nå, jeg vil spise nu. Jo, jeg har to. Der er fjender lige til højre for os. Jeg tror jeg, de har balloner. Jamen bro, det er fint.
hvis du døde, så er jeg vel også død. Der løber jeg lige med hop. Vi har ikke tid til at stå helt, hvor vi skal have ham den sidste der. Ja, jeg bliver nødt til at bruge det med det samme, så skal vi videre. Er det en guldskar, der ligger til mig der? Ja. Der ligger lidt af AK. AK. Et fly. Nå, jamen det er dig, der har alle medkistene. Ja, men det er et mere end mig. Hvor mange kistene du har fået? Shit, bro. Jo, jo, jeg bliver ramt rigtig hårdt. Du bliver ikke læser i hovedet for 300 penge. Lag, stop. Nej, jeg har ikke tid til at lag. Yes, jeg tager den på en god gammel lads med den her. For fuck flyver der storm, flyver rundt inde i stormen eller hvad? Han har været ude af hjørnet. Jo, knocked by the storm, det gjorde han. Han blev knocket lige på kanten. Ja, det vil jeg også gerne vide. Den skulle have ramt den ned, skulle den ikke? Gør den ikke. Jeg tror stadigvæk, du er derovre. Det er med nogle stærkere, der er
Det er rigtig meningen af. Jeg antager også, at han tager nogle gange sin briller af for at kunne se. Hvordan han har glemt sin briller. Det er sådan, at jeg spiller Scrims. Jeg har flere kendelser af personer tilbage, men... Og så lidt mænd, der lige har spillet videre. Der er faktisk også noget uden til ret. Var det ikke den person, der jeg laggede helt vildt? Okay, så han over mig, fordi så laggede jeg så meget, at jeg kunne se, at han faldt ned. Kom, smad væggen. Jeg er død nu. Jeg lægger. Jeg giver min high ground så meget væk lige nu. True, true. En tilbage.